Goddag. Jeg hedder Tony. Jeg kommer fra Mylius Erichsens Bryghus. Jeg vil gerne have lov til at præsentere vores midnatssol, som er vores sommerøl. I den her øl er der en lille smule rum, og så er der noget hyldeblom, som giver en utrolig frisk smag. Og den mest fantastiske farve. Skål.